Så det her, som er blevet efterladt, og selvfølgelig også alle kalkstensbjergene, der ligger rundt omkring. I vil aldrig nogensinde se et eneste bjerg, hverken i Yunnan-provinsen, i Vietnam, i Thailand eller Burma eller det nordlige Malaysia, som har de her tinderne, som vi kender for eksempel her i Malaya. Alle sammen meget runde formet, simpelthen fordi det alt er skabt i havet. Og så da kontinenterne havde, så der havde vi en masse søer, som altså udgravede de her mange gange. Og dem her er der rigtig, rigtig mange af i Thailand, op nordpå, op ved Chiang Dao. Der er der et tunnelsystem af grotter her, eller et grottesystem, der er over 10 km langt. Så dem her er der rigtig mange af. I 1880'erne, der kom kong Mongkut hertil. Han byggede det store, eller paladset, som vi skal op besøge lige om lidt, det byggede han tilbage i 1869. Men senere så har de så fundet alle dem her, og på det tidspunkt, der troede man altså, at alle de her grotter, de var magiske. For det første, så kommer der altså en masse lyde af dem, de er meget mørke og meget farlige, og der er stalaktitter og stalagmitter overalt, og de ser meget sådan overnaturlige ud. Så det første man gjorde, det var, at man tog munkene herned, og så rensede de ud, hvad der var af onde ånder. Og længere op nordpå, der har man blandt andet en gammel prinsessehistorie. Og der døde prinsessen inde i en grotte, og der tør munken ikke være, fordi der er simpelthen, fordi hun stadigvæk går rundt her. Her der har de fået renset ud, og det her det er en af de grotter, hvor der er flest Buddha. Der står 170 Buddha-statuer hernede. Og I har nok set den grotte her før, på de her mange plotskort, der er rundt omkring, hvor man ser en grotte, hvor der kommer sådan en lys ned. Det er lige præcis den, vi skal ned og se. Så de er altså meget magiske, og igen, når vi kommer ned, så må man altså ikke tage personfotografering af buddhaerne. Der er en meget stor, lang vægte buddha, som husker ingen personfotografering. Og der er også munke dernede, så kvinderne holder armene for jer selv. Ikke noget med at røre. Mændene, I må gerne gå under kram her, hvis I har lyst. Lev.สู้ค่ะพี่ fighting ค่ะ You come up again. ลงไปแล้วต้องขึ้นมาใหม่เขาบอกว่าลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ค่ะ Nå, hvis hun ikke går hurtigt nok, så kan vi altid lige. Okay. Jonat, I'm wet here. Kidding. Thai kick her. ค่ะฝรั่งขยะ Meget stærkt, ja. Pas nu på, skat. Den er lidt længere end knæ. Ja. Ja. Det er endnu værre. Jonas. Den der med prinsessen, er det hende Anne? Den britiske? Hvad siger du? Hun er væk, den her. Nej, hende Anne, den britiske dame, der havde noget med kongen at gøre. Nej, det er ikke noget med at gøre. Men det var jo også kong Mongkut. Ham er den fjerde, der har med hende at gøre. Hun er jo blandt andet en af grundene til, at vi har i Thailand. Det er Thailand, som vi har i dag. Ja. Jeg har nok set filmen, nej, ikke? Nej, jeg er ikke sikker på, at vi har set det hele. Den er rigtig god. Og nok så sætter den lidt kong Mongkut i sådan et lidt svagt lys. Ja. Han var jo en meget bestemmende konge. Men den sætter ham lidt i sådan et, det er derfor, den er forbudt her i Thailand. Ja. Så er der telefon. Det var der munke hernede. Ja. Bor de her? Ja. Der er mange trin op. Ja. Det er nok til 83.
Ej, hold da op. Prøv at se. En grotte. Og så se det her. Hvad er der? 4 buddhaer. Der er en meget Pas på, stor skat. en herhen. Pas på. Til højre. Der er en stor buddha. En søndagsbuddha. De der lyde der, det lyder ligesom slanger. Det er grotterne, der siger sådan en lyde. Ja, pas på, skat. Er det flagermus? Der siger de der væselyd. Der er væser også. Er det flagermus? Det her, det er lavet fra havet. Det er havet, der har lavet det her. Ja. Gennem året. Video. Yes, it's video. He's so sweet. Hvem er det, der ligger og sover der? Det er en sovende Buddha. Jeg sagde, han har fået tæppe over sig. Hvordan har de bygget den hernede? Ja. Han har lavet 3. Okay. Ja, cementkasser, se den har lavet. Ja, ikke? Ej, hvor er det fantastisk. Ja, sådan. Der er rødder. Okay. Er det flot? Se det der. Godt der. Jeg er vild med den telefon. Hold tæt for billeder. Nå ja. Herovre, der kommer mest på efter. Så det, den kommer der dør.
Det er bedsteforældrene, siger du? Bedsteforældrene kommer og beder om, at deres børn, med farmor og farfar, de kommer for at bede til, at deres børn får børn. Og med legetøj og sådan noget der. Hvad gør man til den? Hvor mange buddhaer siger du, der er hernede? 170. Der er rigtig mange. I alle størrelser afskygninger. Så er det kong Mongkuts familie, de ligger også begravet herinde. Okay. Det er En gammel konge? Ja, den rammer den 80 familie. Ligger herinde. Okay. Han selv ligger inde i Wat Po, inde i Bangkok. Ja. Hvor lang er grotten? Hvor lang er den? Eller? Okay. Man kan ikke gå længere ind? Nu er det nok for mørkt derinde. Så jeg da ikke filme det.